Værsgo. Tak. Hej alle sammen. Nu vil vi i dag vise vores version af juleevangeliet. Og til jer, der ikke ved det, så er det en krimi. Vores rekvisit er en badeand, og det hedder Forbrydelsen i Bethlehem. Her kommer den. Hvordan trækker man tæppet fra? Forbrydelsen i Bethlehem. Jomfru Maria, var blevet bondet tyk af Gud Fader den Almægtige. Maria og Josef havde nu vandret i mange dage for at finde et sted, de kunne føde Jesusbarnet. Kirsten Cornelius havde givet dem lov til at føde i Falconer-salen, fordi Kirsten er en venlig dame, ja hun er så. Det er mig, Gabriel. Engelsken. Jeg er kommet for at velsigne dette smukke barn, der er lige her. Den er ikke for køn, men whatever, det står i min kontrakt. Derfor har jeg skrevet en lille sang til ære for dette dejlige barn. Stilhed. Et barn er mødt i Falconer, det kan være sammen i verden. Halleluja, halleluja. Så kan længere du er den, der skrevet. Armen her. See you later, bitches. De 3 vise mænd havde vandret i 40 dage og 40 nætter, fuldt Cornelius-stjernen, og omsider fundet vej helt nede fra Flintholm station. Hvor er Jesus barnet? Where's that Jesus child, man? Yo, fuck is yo? Jesus barnet ligger i den type, jeg har fabrikeret med min egne blod, sved og tårer. Ring ham hed, Maria. Hvor var Jesus barnet? Hvor er min søn ikke? Så I er forbrydelsen søn? Akkurat, ikke lige nu, til Jesus barnet er bortblevet. Maria fik en lys i dag. Det er en genial idé. Vi ringer straks til Sarlund for forbrydelsen. Det er Lund. Hej Lund, det var det, min barn er blevet væk. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, straks på sagen.
Eftersom at Jesusbarnet var ingen steder at finde, måtte de 3 vise mænd velsigne deres gaver til de flotte, sexede, hansomme muskelmænd og toghorn. I mellemtiden fik Sara Lund fikset en lille fræk aftale med Sankt Peter, så hun fik lov til at have en lille samtale med Gud. Jeg skal stille dig nogle meget skarpe spørgsmål. Chill nu lidt, Sara Lund. Jeg har ikke taget barnet. Du ligner en, der har brug for noget seriøst diller. Lægger du an på mig? Ja. Men altså, har du taget Jesusbarnet, din egen søn? Oh my god, jeg har ikke taget den lille skid. Jeg er ligeglad. Maria, hun var et indgangsknald. Og nu er hun bare en fed luder. Ja, nu må du være med undskyld. Jeg skal ud og sætte nogle bitches. Sara Lund var på bar bund. Hun vidste ikke, hvad hun skulle gøre, og derfor mistænkte hun en helt uskyldig tilfældig mand. Du er taget på fersk gerning. Kom så her. Ja, jeg har beviser på, at det er dig, der tog Jesus. Kom her. Hvad laver du her på gangstedet? Hvor snakker du? Jeg er fra citater. Ja, right. Hvor var du for 10 minutter siden? Du er da på vej ind i salen. Okay. Hvorfor har jeg så beviser på, at det var du ikke? Du er fucking musikglad efter. Nej. Ja, godt. Det er Lund. Okay. Tag det roligt. Hvor er du? Har du Jesusbarnet? Prøv at høre, jeg skal bare have et tegn på, at han lever. Fuck, han er på. Jeg er stadig her. Okay, tag det roligt. Hvor er du? Jeg havde ham næsten. Sara Lund, den stakkels kvinde. Hun måtte nu fortælle Maria og Josef, at hun ikke havde nogen mistænkte længere, på trods af det mystiske opkald. Idiot. Har du fundet vores børn? Nej. Men jeg har prøvet alt, hvad jeg kunne. Men jeg lover, jeg giver ikke op, før han er fundet. Fuck! Giv mig barnet. Du kan bare simpelthen så godt lide